I pausen er de velkommen til at frekventere vores velassorterede bar og starte hensyn. Jeg husker tv-udsendelser med titlen Good Old Days fra Leeds i England. Måske husker vi den som bedre end faktisk var. Vi er jo blevet noget forventet med tid. Men én ting, der var med til at gøre disse udsendelser så underholdende, det var det festlige publikum. Der var omtrænteligt så festligt, som det vi har her i aften. Kan vi overhovedet huske noget, så gentager. Velkommen til